Au. Du optager. Ja. Jeg kunne se, at den er rød. Er der rød knap? Ja. Haha, griner. Sammen med dig. Det er noget perverst. Så sætter jeg sidder sådan her, ikke? Jo. Har bare fingrene imellem øjet på den. Jeg har ikke øjet. Er det tødt for? Jo. Zoomer ind på dig. Hov. Så ligner bare sådan en sindssyg mongol. Det ser stadig forkert ud. Så er der et A bagved dig. Sådan lige op over dit hoved. Doggy style.